2013 var et meget bra år for Invisio. Som sagt, så har vi stort set fordublet vores omsætning. Vi har den største udgående orderstok nogensinde på 50 millioner ved årets udgang, og vi har fået den største order nogensinde fra det amerikanske programmet TCAP, så vi som sagt meget nøjde med året. Nej, vi ser det som en tilfældig forsvagning, som beror på lidt initiale kostnader i samband med den store ordren for nødsår, der vi har skulle forcere frem vis materiale og leverere under lidt kortere tid. Så vi forventer os at kunne bibeholde den niveau på bruttomarginal, som vi har for hele år 2013, even i fortsætningen. Både og. Vi levererer dels direkt til visse NATO-lander og ibland via NATOs indkøbsorganisation. Største ordren var jo fra USA under 2013 med programmet TCAP, som er et hørselsskyddsprogram for amerikanske soldater, der vi nu er kvalificeret for at leverere til, og som vi forventer os at kunne give flere ordre fremover. Vi forventer, at større delen af orderstokken kommer at levereres under første og andre kvartalet. Vi giver ingen prognoser for hele året, men vi har en stor tro på, at vi kommer at gå med vinst for hele året. Og det, med den information, vi har i dag, så kommer vi at gøre det. Og det indebærer, som tidligere sagt, at vi skal øve en omsætning på 100 millioner for at nå til vinst. Så det forventer vi at gøre. Produkten er absolut ledende, både teknisk og med hensyn til hørselsskydd. Den har også, hvad gælder storlek og vægt, store fordele jævnført med andre produkter. Dog er det så, at vi har en bred produktportfølje, og det er egentlig det, som er vores styrke nu, at vi har en portfølje af produkter, som kan anpasses til den typen af kunde, som vi møter i de olika länderna. Och vi fortsätter att utveckla på våra plattformar även framöver med nya världsledande produkter.